Hvad så der, Nufi her? Jeg er klar med noget helt nyt. Noget som hedder Speed Builders. Det handler om, at man skal bygge det, der er på... der er vist, og så skal man simpelthen huske det. Så lige om lidt, så kommer der noget op her, som vi skal bygge, og vi har vores egen lille der, og det er Gwen derinde. Det er første gang, jeg spiller det. Det er Gwen the Monster. Eller hvad man kan sige, det er i hvert fald... Vi skal lige finde ud af her, hvad vi skal. Vi skal stille en der, vi skal stille en der, vi skal... den her, den tror jeg bliver svær. Og dog. Okay, vi får i hvert fald sådan en her til at starte. Den her, den skulle være rimelig høj. Ups, man kan skyde sig selv op sådan her. Fint. Tror det var nogenlunde 1, 2, 3, 4 måske. Og så sådan en her. Og så en 1, 2, en 1 her og en 1, 2. Og så skal vi ellers bare bygge op rundt omkring, tror jeg. De steder, hvor du lige skulle bygges op. Jeg tror, det er nogenlunde sådan her. Perfect match. Bum. Det var jeg ikke engang selv. Det troede jeg ikke engang selv på ville ske. Men jeg fik perfect match. Og det er sgu meget udmærket start med 5 sekunder igen. Jeg tror også, jeg er den eneste, der har fået perfect match. Vi kan lige tjekke i chatten. Nej, der var en anden, der fik en lige før mig. Men ja, det er ganske i orden. Så vælger Gwen. Hvem han skal dræbe. Og det bliver ham der derovre. Så det er jo pissefint. Vi tager lige her et billede af Gwen. Og nu har vi jo noget tid til at kigge på den her. Så det bliver interessant. Så det burde være nemt nok. Men der er også græs her, som vi også skal have placeret. Så det er selvfølgelig et problem. Tror det var nogenlunde sådan her. Shit. De kan vendes på mange måder. Det havde jeg lige glemt. Bum, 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 bum. Og det samme. Det ved jeg sgu ikke helt, hvordan vi bygger den her. Det tror jeg sgu er lidt svært. Det er nok en af de svære i at få bygget ordentligt her. Fordi jeg mangler en del her. Shit. En masse græs. Bare græs over det hele. Please. Time up. Det er mig. Det er mig, der ryger der. Gwen. Please. Jeg havde kun 24% rigtigt. Jeg bliver taget ud der. Så jeg gik fra at være en af de første, der fik perfect, til at være en af de... til at være den dårligste. Ultimativt dårligste. Det var også nogle svære nogen, vi fik i forhold til, hvad jeg ellers har set, der er blevet spillet de andre gange. Men vi tager lige en runde mere i hvert fald. Og så er vi herinde ved Gwen igen, og han skal jo nok lave lidt ballade her. Men den her, den burde ikke være det sværeste. Der er en, og den går om bag, og så siger den bum bum. Nogenlunde. Fint. Jeg tror vi har styr på den. Sådan der. To der. Og hvordan var det her? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan huske, det var noget med nok en sådan der, og en sådan der. Var det sådan? Sådan. Sådan. Og så er der sådan der. Hvordan var det så? Var det sådan der måske? Kan ikke huske det. Kan ikke huske skid. Please. Det er ikke perfect match, men det er nogenlunde, tror jeg. Hvordan har de andre gjort det? Jeg tror, at vi... Der er i hvert fald en derovre, der burde ryge ud før mig. Så det tror jeg er okay. Nu får vi se. Får vi se, hvad Gwen han bestemmer her. Hvad siger Gwen? Jeg havde 88%. Det er faktisk okay. Det er ikke helt dårligt. Og det er i hvert fald ikke mig, der bliver elimineret. Det er derovre. Så skal vi lige se, om vi kan få et... Boom. Kaboom, chika, boom, boom. Fint. Oha. Stribe der. Lys nede, lys oppe, lys tag. Loks, loks, loks. Okay. Så det tror jeg, det vi gør. Vi siger loks, loks, loks. Så... lys, lys. Lys, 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 lys. Lock, lock, lock. Lock, lock, lock. Nu fik jeg ikke set den bagpå, men jeg går ud fra, at der også var locks her nu, når jeg lige er der i overskud. Så sådan her, sådan her, sådan her. Sådan her, sådan her. Ikke lige frem til det flotteste byggeri, jeg nogensinde har set, men det går da an. Det er jo ikke lige frem noget, jeg selv bestemmer. Skal vi se. Men vi også lige kan nå at få sat dem her ned. Det burde vi måske godt kunne.
noget lignende. Ja, det er fint. Jeg tror, det er okay. Jeg tror, det går. Jeg tror ikke, jeg er den langs... Ej, det er det i hvert fald ikke. Der er en derovre, der er helt væk. Og derovre, så det er nok derovre, den ryger. Men jeg skal lige bygge lidt hurtigere. Hvordan var det, den tog ud herinde i midten? Det... Ja, det var det, jeg havde tænkt mig i hvert fald. Men ikke helt godt nok. Ikke helt godt nok. Hvordan får vi gjort det her hurtigst muligt? Den skal fyldes op indeni. Så jeg tror bare, vi bygger en bund. Og den er 3x3 hernede. Så vi der, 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 der. Bum, sådan her. Og så bygger vi ellers bare to op, tror jeg. Sådan her. Fylder vi midten ud til sidst, hvis der er nok til det. Det burde der lige akkurat være. Det er der. Og så er det ellers bare med at... det er et problem det her. Vi skal lige op her. Sådan her, den er fint der. Og så skal den ellers bare lige hele vejen rundt hurtigt. Der er nogen her, der allerede er blevet færdige. Det kan være et problem, at jeg ikke er det endnu. Måske heller ikke den smarteste måde lige frem at bygge det her på. Og time's up. Og jeg tror, vi når mere end ham her herovre. Så jeg tror ikke, jeg rører ud. Burde vi ikke blive gør, men nu får vi se. Nej, præcis. Men vi er i hvert fald det svageste af ledet lige nu. Så vi skulle gerne lige op os lidt, og der ryger bloks ud over det hele. Okay, så den er den der, og den går grøn, lyseblå. Ja, det har jeg overklemt allerede. Og så jeg kan ikke engang huske, hvor det skulle bygges ind. Jeg tror, det var sådan her. Den der farve. Så kan jeg huske, at det var den her. Så var det den her, jeg er ret sikker på. Så tror jeg muligvis, det var den grønne her. Jeg er overhovedet ikke sikker på den her. Noget siger mig, at den var orange. Så tror jeg måske, at den her var rød. Gul. Så må vi bare håbe, at jeg har den rigtige farvekombination. Jeg har i hvert fald sat flere end ham derovre. Det behøver ikke at være nødvendigvis rigtigt. Jeg havde kun 14% rigtigt. Det er mig, der bliver elimineret. Jeg glemte allerede anden farve. Ja. Yeah. Nå. Vi ser, om vi ikke lige kan klare et spil mere. Og se, om vi ikke kan vinde det så. Så er vi klar endnu en gang. Og vi skal se, om vi... Ui, hold op. Hvordan er det her? Det er sådan der. Det er ikke det sværeste design i verden. Det burde være muligt at lave det. Lad os se, om vi kan det. Vi kan i hvert fald sætte sådan en, sådan en, sådan en, og sådan der, og sådan der, og sådan der. Så burde den i hvert fald være fin. Og så skal vi bare have omkredsen her ned sådan her. Og det tror jeg også, vi klarer fint her. Der er allerede en, der er færdig. Det burde heller ikke kræve så meget mere end det her. Sådan der, og sådan der, og sådan der, og bum, sådan der. Perfekt match. Perfekt. Det var ikke svært. Det var muligvis en af de nemmere, vi har haft. Hende derovre, hun er fuldstændig udskidet. Men det er højst sandsynligt ikke hende, der bliver elimineret alligevel. Det er nok derovre. Og dog. Det er det. Der blev sat flere blocks rigtigt derovre, åbenbart. Men lad os se, hvad det her det gør. Okay. Okay, det her, det bliver lidt hardcore. Vi skal i hvert fald huske den her. Okay, det skulle vi ikke huske. Jeg kiggede ned i jorden og fokuserede mere på det, end jeg fokuserede på det andet. Det bliver et problem, tænker jeg lidt. Og dog. Er det det? Er det et problem? Det er et problem, fordi jeg kan ikke huske, hvordan de her de er. Men der er selvfølgelig heller ikke så mange muligheder, for jeg går ud fra, at de er symmetriske. Så det vil sige, at der skal være en der, og en der, og der, og der. Sådan der. Åh, jeg tænkte lige, at vi ikke nåede det. Så alle klarede den her. Alle klarede den. Så det, der går alle videre simpelthen. Og vi går videre til næste runde, hvor at vi skal lave den her fontæne her. Og vi gør sådan her, sådan her, ned her, rundt her. Det burde ikke være den sværeste, den her. Jeg tror, det de prøver sådan at få en ud på, er det her nede i vandet. Det skulle være det svære, tænker jeg lidt.
Måske. Men det burde stadig ikke være den største udfordring i hele verden. Op her en, og så bare sætte bloks her, og så ellers bare placere vand hernede, tror jeg. Sådan her. Jeg ved ikke med vandet her, jeg tror det skal placeres alt sammen. Det når vi også lige der, tror jeg. Det bliver selvfølgelig interessant det her. Hvor mange procent jeg får her. Okay. Der er en derovre, der i hvert fald ikke får. Men den her, den var faktisk ret svær, fordi det var svært at finde ud af, hvordan vandet skulle placeres. Og det tror jeg er lidt hyldet os ud af den. Okay. Her har vi til gengæld noget. Grøn er bund. Og sådan der. Jeg tror, vi har den. Jeg tror, vi har den. Det er en kasse derovre, ikke? 2x2. Tænker jeg. Den var gul, den her. Jeg havde lige næsten glemt kassen her. 2x2. Sådan her. Tænker jeg. Så en op. Hen. Og en op igen. Hen. Sådan her. Og så præcis det samme herovre, tror jeg. Det handler ikke om at blive først færdig i det her. Det handler sådan set bare om at lave det rigtigt. Hvis du så laver det rigtigt, jamen så bliver du også færdig på den tid, du skulle blive færdig på. Her er det meget godt lige at tage en kigger over på nogle af de andre, hvad de har lavet. Jeg skal i hvert fald bare sætte resten af bloksen, det kunne jeg ikke nå. Okay. Her har vi et problem. Hvordan fanden har de fået? Det er en stor kasse oppe. Okay. Det var ikke meget, der blev elimineret. Godt nok. Jeg tænkte også lige. Okay, den her, den tror jeg har styr på. Det er bare at huske blå, grøn, gul, rød, lilla i midten. Og den starter her. Blå, grøn, gul, rød. Blå, 1, 2, 3. Blå, grøn. Og så vi har fået den her. Grøn, gul, rød. Sådan der. Og så lige droppe ned i midten. Hvor end midten er. Jeg tror det er her. Sådan der. Yes, perfect match. Det var ikke så svært. Den var ikke så svær, og jeg tror alle klarer den her faktisk. Det virker sådan. Jeg tror faktisk, jeg var den næst langsomste, det er ikke så godt. Men det er også lige meget. For det betyder ikke noget, om man er den langsomste, eller man er eller lige, hvem der bliver først eller sidst færdig. Hvis man bare får den rigtige, så går man videre til næste runde. Så det bliver interessant. Lad os se, om vi lige kan få et overblik ovenfra. Hvis man lige når at få det, inden man dropper ned. Det ville være lækkert. Og i chok-effekt. Nå, der var en derovre, der ikke fik den rigtige. Super fedt. Okay. Så hvordan ser den ud indenunder? Den ser, det er en slaps der, og den tror jeg også vi har. Jeg tror vi har den. Sådan her, slap. Sådan der. Og det samme gælder her. Og sådan der, og sådan der. Og sådan der. Så er der slap der, slap der, og slap der. Og så burde der være bare sådan. Bare sådan her, og så går vi lige op her. Og så siger vi nogenlunde, det er noget lort, det er noget lort. 2, og, hvad gør vi her, jeg ved hvad vi gør, vi gør sådan her, og placerer, nej, det når vi ikke, og jeg tror vi rører ud på det, eller hvad, ham der når vi i hvert fald også placeret noget lort, jeg skulle måske lige have sat hækkene hurtigt udenom, jeg scorede ikke særlig højt, jeg ryger ud. For satan. Vi tager en til. Nå. Vi prøver igen. Og se om vi kan den her gang komme ud med et bedre resultat. Og se om vi kan prøve måske at vinde. Okay. Rød, orange, gul, grøn, blå, lyserød, lilla. Rød, orange, gul, grøn, blå. Rød, orange, gul, grøn, blå. Rød, orange, gul, grøn, blå. Rød. Orange. Gul. Grøn. Blå, de ligger i rækkefølge hernede. Super fedt. Så den burde der ikke være nogen, der fik forkert. Kan jeg lave den hurtigt færdig? Det kunne jeg. Oha. Noget tyder godt her. Vi har i hvert fald en, der røg ud derovre. Det er helt sikkert. Krot derovre. Røg ud. Fordi at hun er ikke rigtig tilstedeværende. Må man sige. Men lad os nu se, om vi... Om vi ikke kan gå langt i det her. De var ret langsomme, de andre om at bygge, så det var jo altid en fordel.
Og jeg er 100%, og så venter vi bare på, hvad Grin siger. Grin tager krot ud. Ja. Lad os se, om vi ikke kan gøre det her også. Kylling. Okay, så vi starter her. Jeg tror, det er meget vigtigt her, hvordan vi sætter dem her. Kylling. Ko. Og lige foran kylling skulle der stå en ko mere. Sådan der. Og så tror jeg bare, at det var sådan her faktisk. Er det sådan her? Det tror jeg. Det finder vi hurtigt ud af, når vi har fået placeret dem i hvert fald. Om der er nok til at nå hele vejen rundt med dem her. Undtagen de her herover. Det skulle der gerne ikke være nok. Perfekt. Perfect match. Hurtigste igen. Jeg tror, det var en fin taktik. Lige at finde ud af dyrenes placering først. På den måde, ja. For det hele, hvad sker der herovre? Der er en eller anden, der har fået lidt for mange spawne eggs. Okay, super. Ja. Nu må vi se, hvem der ryger ud. Det er nok ham derovre, der ryger ud, for han er placeret. Hvordan? Okay, så hvis du bare placerer dem rigtigt, så kan du sådan set placere lige så mange, du vil. Det er selvfølgelig også lidt mærkeligt. Okay, så vi har... Okay, det skulle være meget nemt. Det er meget symmetrisk. Er der også en der? Det er der ikke. Så det er... Lige at placere... Guld. Og så ellers bare der. Nej. Nu kan jeg jo ikke huske det. Var det sådan her? Der. Er det rigtigt? Jeg tror, det er rigtigt, det her. Så kan jeg bare ikke huske, hvordan de her, de gik. Var det væk sådan her? Det kan godt være, det var det. Det håber vi. Det var det ikke. Jo, det kan godt være, det var det. Faktisk. Det kan godt være, der bare var en sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Perfekt. Yes, perfekt. Ellers så var jeg simpelthen rød her. Kan jeg se på det hele. Men det gør vi ikke den her gang. Jeg tror ikke, der er nogen, der ryger her. Det var også en ret nem en. Nej, der var simpelthen en, der var elimineret her. Hvorfor? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kunne ikke se, at den var meget anderledes end os andres. Men hvor er den her? Den er meget, meget sød. Den der kær. Jeg tror, vi starter med at placere de her nede. Og så ellers bare... Jeg tror ikke, den her den burde være super svær. Skulle det være på grund af, at man ikke har så meget tid måske? Det ved jeg ikke. Jo, det kan godt være, at den alligevel bliver lidt svær her. Det er ikke så godt det her. Det kan jeg godt se. Det er ikke... så er det jo her, man lige laver snigeren. Lige siger 4 her. Det var fint. Du lige viste mig det. Kunne du ikke lige bygge den anden vej? Noget lignende. Det her. Og det her, det er noget lort. Jeg tror, det er noget rigtig lort. For ham derovre, han har i hvert fald bygget mere end mig. Og min ser lidt retarderet ud. Det vil jeg gerne have lov at sige. Jeg røg ud der. Jeg røg ud, men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg har set med. Hvis det er noget, I gerne vil se mere af, så sig til. Skriv det ned i kommentarerne. Og giv den et like. Indtil næste gang, så ses vi. Hej hej.